I dagens orden den 25. oktober. I dag Halloween ting. Nummer 1. Skrumpede hoveder. Og nummer 2. Flagermus eller spøgelse drager. Og det er en flagermus drag. Og en til. Og en til. Og det er en kudus spøgelse. Det er fint. Og det er vores skrumpede hoved. Det er æble. Og det skal tørres en hel uge her. Og næste uge måske det bliver lidt små, lidt mindre. Det er batches her, ja, selvfølgelig.